Det var vist meningen, jeg ikke havde trykket på knappen. Velkommen til Klint, livets skole. Og jeg vil lige sige et par praktiske ting, inden Katarina Kusk om lidt begynder at fortælle om sit foredrag. Bare lige praktiske ting. For det første, Avnø, vi lægger jo, det er jo sidste gang, det er jo afskedsturnéen, vi laver heroppe efter 5 år i Klint. For vi flytter ned til Avnø Højskole, Avnø Oasis. Og der starter, vi har allerede til oktoberkurset, den 10. til 13. oktober, har vi allerede 22 tilmeldinger og betalinger. Altså det er jo, det er faktisk dem, der betaler nu her, de får en speciel rabat. Dem, der betaler i den her uge. De har en speciel rabat på 10% af, hvad hedder det, hurtigbestillingstilmeldingsgebyr. Rabat. Så det betyder, eller hvad det nu hedder. Men det jeg vil fortælle jer om Avnø Højskole, det vil jeg lige slå slag for. For der kører vi efterårskursus, og hvis det bliver succes, så kører vi måske også vinterkursus og forårskursus. Nu ser vi, hvad vi overkommer. Men det kunne blive, man kunne, der er noget, der hed helårsskole engang. Det kunne komme til at ligge dernede. Så vi får en rotation i det. Til sommer har vi 2 kurser fra den 7. juli og en uge frem. Det er kun på dansk, ligesom vi kører her. Og ugen efter kun på engelsk. Så det, og så fordi alle eleverne dernede er udlændinge, det er jo japanere, amerikanere og de fra hele verden. Det er en international skole med ingen, der er stort set ingen danske elever dernede. Det er kun udlændinge, halvdelen af japanere. Så vi har også lavet en udstilling dernede på 44 meter i længden med bøger på alle mulige sprog, også japansk. Jeg kommer til at sætte de kinesiske dernede. Og så siger Bob, det må du ikke, det er en fornærmelse. Det. Så jeg tog hurtigt ned og satte de japanske op i stedet for. Jeg kan jo ikke se forskel på skriftsprogene. Men jeg vil sige, at kurserne dernede fra den torsdag den 10. hvor man kommer kl. 4 om eftermiddagen, der er det inklusive kost, altså mad. Der er jo makrobiotisk mad dernede, vegansk. Og der er 3 måltider om dagen. Om sommeren er der 5. Der er også formiddagssnack og eftermiddagssnack. Priserne er 2200 kroner for de 4 dage. Og med rabatten er den 1980. Bare lige så I er klar over det. Så Avnø, det skal I kigge meget efter på livetskole.info. Der står alle informationer om det. Det var den ene ting. Og den anden ting, den sidste ting, jeg vil sige. I dag er jo en lidt speciel dag i programmet her. Fordi vi har jo to spændende foredrag her til morgen, og så er der egen frokost der kl. 12 til, og så videre, men om eftermiddagen, der står der fælles udflugt til Esterhøj. Der vil jeg så sige, at der er en lille programændring på den måde at forstå, at jeg ikke selv deltager i det, helvede heller ikke, vi skal ud og besøge nogen, og, men der er fri leg, vil jeg sige, fordi hvis I vil til Esterhøj, så gør I det, så arrangerer I selv nogle biler derude. Vi har været derude mange år i træk, og vi behøver ikke at tage til Esterhøj, I kan også bare ligge i haven og se på solen, eller hvad I har lyst til. Der er simpelthen fri leg i eftermiddag. Og så tænker jeg, at dem, der har lyst, sætter sig op på terrassen kl. 17 og spiser, ligesom vi plejer. Så vi ligesom deltager i det gode mad, de laver deroppe, ikke? Og ruta er åben. Og ruta er åben i dag fra 2 til 4. Til 2 til 4, der kan man jo bruge, det er jo en god idé at gå der, jeg tænker at gå derover jo. Bogbiksen, hen ad Klintvej derhenne, ikke? Og så selvfølgelig vil jeg, skal jeg huske at sige, som det glemmer at sige hver dag, vi kører alt på gaveprincippet med gavekassen hernede. Alt kører på den måde på vores kurser. Også på Avnø. Og der vil vi ved at lære dem i Avnø. Vi sætter en kæmpe gavekasse op på størrelse med det her blå bord her, så de kan se, det er en gavekasse, og de skriver donation på engelsk. Så vi er ved at lære dem det der Martinus-princip med gaveprincippet. Og så synes jeg, vi skal give... Værsgo, Katarina. Tak. Og give dem en hånd. Og jeg vil godt lige sige to ord, det er, at byen, vi bor i Klint, og der er en lille havn, hvis man er til det, og det er en lille by, og så er der også et Klintebjerg, ikke fordi, men det er lige så højt som Esterhøj, så man kan kigge ud over. Så bare sådan, tak, kan I tykke på det. Ja, men tak for introduktionen her, og i dag, der skulle jeg fortælle om meditation og bøn. Meditation, fordi at jeg har dyrket meditation rigtig meget selv og har studeret, hvilken metode er den bedste og for mig, og hvad er det egentlig, jeg gerne vil have ud af meditationen, og hvad er det, jeg har brug for. Og så blev jeg sådan lidt forvirret, hvad er det bedste? Og jeg prøvede det, jeg prøvede det, jeg prøvede det, og tænkte, nu læser jeg jo så Martinus, så er det jo meget oplagt at sige, hvad siger han så om meditation? Han må jo have nogle guldkorn her. Så det er derfor, jeg begyndte at interessere mig for meditationen.
Og lige først så vil jeg vise et billede her. Det er meditation i bevægelse. Det er nok ikke helt nemt at se. Det var lidt nemmere at se for 10 minutter siden, Jan. Ja. Men det er faktisk i foredragssalen. Ja. Vi har vores kinesiske qigong-mester med. Hun står oppe på scenen. Det gør hun så. På det der billede, der står hun på scenen. Hun bor oppe i Sverige halvdelen af året. Hun ved ikke noget om Martinus. Hun kommer ind i det her sal, og jeg er med, fordi jeg er kursuskoordinator for hende. Med svensk, kinesisk og dansk, så det var noget af en opgave. Og hun stiller sig. Hun stiller sig foran symbolet, og hun står sådan. Og jeg står ved siden af, jeg læser ikke Martinus på det tidspunkt, så ved jeg ingenting. Og hun står bare og kigger på det symbol. Så går hun videre til det næste og kigger på det. Og så siger hun, det er fint. Altså hun telepaterer med de symboler. Det er jeg overbevist om. Fordi når hun kom ind i andre lokaler, så kiggede hun bare, hvordan er det ifølge yin og yang og energierne og sådan. Men her, der kiggede hun virkelig på symbolerne. Og det har jeg tænkt rigtig meget over sidenhen. Så, men der står vi og laver energi, eller bevægelses qigong. Vi havde i Beyond-foreningen lejet foredragssalen og boede også heroppe. Det var i sådan et sommerkursus en weekend over. Så nu har vi vores egen foredragssal hernede i teltet. Så, men det her, det er meningen, det skal ikke være særlig synligt. Jeg er i en forening i CPU, Center for Personlig Udvikling, oppe i Viborg. Og i sin tid, når nogen kom og sagde, nu skal vi meditere, så var folk sådan, okay, så begynder de at rette sig sådan op, og hvordan skal vi sidde med hænderne? Og nu her, så siger folk, eller foredragsholderen, nu skal vi begynde at så sidder folk der. Altså, vi er virkelig blevet vant til at meditere på alle mulige måder. Det er så guidet meditationer mange gange der, ikke også? Så det er bare det, at der er virkelig sket meget omkring meditation nu her. Og jeg fortæller noget om meditation først, og så bagefter i foredraget, der går jeg ned og ser, hvad siger Martinus så? Så der kommer en masse teori også. Men der er jo en utrolig mange måder at meditere på, så når folk siger, at meditation er godt for alle, hvilken slags meditation? Hvad er det, du har brug for? Der er bevægelses- og åndedrætsmeditation, religiøs meditation, hvor man kører på et mantra, transcendental, det kan jeg næsten ikke sige, jeg har heller ikke prøvet det selv, men jeg møder mange, der har dyb indre stilhed, kan man søge i meditationen. Man kan bruge lyde, musik, skabende, visualiserende meditationer og fokusering ej. Altså, der er utrolig mange måder. Og en af grundene, det glemte jeg at sige til, at jeg virkelig var interesseret i det her, det er, at det giver sådan et eller andet inden i mig, når folk siger, at meditation er godt for alle. Det er ikke også, for jeg kender tre, der har fået kundalini-rejsning. Og det er, den ene, det var ved yin-yoga. Jeg siger ikke yin-yoga, men jeg siger bare, til nogen er det nok ikke godt. Yes. Og så er der mange forskellige meditationsteknikker. Man kan sidde med lukkede øjne og i lotusstilling, sidder og fastholde et opmærksomhedspunkt. Det er koncentrationsteknik. Jeg har prøvet sådan, fordi hvis man slår over under Google og meditation, så står der utrolig meget. Så jeg har prøvet at kategorisere det lidt. Men altså koncentrationsteknik, og så er der opmærksomhedsteknik. Opmærksomhedsteknik, det er det her, hvor bevidstheden følger den indre strøm. Altså det kan også være visualisering. Det kan også være bevidstheden, der ser uden at dømme. Altså man er ligesom på sådan en indre rejse. Men jeg var som sagt på jagt efter den bedste meditationsform, fordi jeg har søgt rigtig meget i det spirituelle og fulgt rigtig mange forskellige. Og så er der jo mange meditationsformer. Jamen, ikke også, det er bare godt.
Og det kan godt være for kompliceret for mig. Så skal du gøre det og det og det og det. Jeg vil egentlig bare gerne have det let. Det tænker jeg også mange af jer gerne vil have. Så jeg har virkelig, hvad er det bedste? Altså hvor jeg, mit ønske har altid været, jeg kan huske, jeg var på et kursus, så skulle vi skrive ned, hvad er det, du rigtig gerne vil med det her kursus? Jeg vil gerne komme tættere til Gud. Bare mit ønske. Og så få indre ro. Så hvad var det bedste for mig i den henseende? Så jeg har prøvet utrolig mange, og jeg guider også selv meditationer. Jeg har så ændret lidt på det efter at have studeret, hvad Martinus siger. Men jeg har søgt, at det er det bedste med guidet, hvilken slags guiding. For der skal man også passe på. Jeg har prøvet at blive guidet af en, som lige pludselig ændrede fokus. Og tænker, jamen kan jeg gå ind i det? Det var nærmest ligesom at blive mental eller følelsesmæssigt voldtaget, synes jeg egentlig. Men så er det her med at gå i stilhed, det er det, vi gør meget i Qigong meditation. Vi søger stilheden, intetheden, der hvor vi ingenting er. Og hvad finder vi der? Stilhed, friheden, altså friheden bare i at sætte sig og være stille. Og så mantra og klangmeditation. Men så har jeg egentlig også sådan, altså, jeg har bare et billede af den her gamle bondemand, der i sin tid gik ud på marken med hænderne i lommen og piven i munden, og mærkede jorden, haverne, hvordan er vinden, og altså, han er altså sådan et billede af, det er virkelig sådan en mand, der er med i det hele, i naturen, og virkelig har, hvad kan man sige, fingeren på pulsen i forhold til naturen. Det er så lavet lidt om for landmænd nu her, kan man sige, med alle de der regler, der er. Men det var meget min motivation for at studere det her med meditation. For der er jo mange kendte positive effekter ved meditationer, står der her. Vi får, det står der i hvert fald på mange sider, og når man melder sig til et kursus, det er det, vi bliver lovet. Indre ro, måske med et svar indenfra. Vi får bedre koncentration, større overskud, både fysisk og mentalt. Og bedre velvære, og så få en større selvkærlighed, altså kan mærke sig selv. Nederst her, så står der mindre tankemylder og mindre stress. Og det er jo det, mange af os har virkelig brug for her i tiden. Og så skåret ind til benen, så siger de fleste meditationer, der ønsker man en tilstand af ren væren. Bare det der med at være. Og Eskil Tjalve har jeg studeret lidt, og han kombinerer jo det spirituelle med det videnskabelige. Det er meget interessant, synes jeg. Og han siger, at vi kan komme i kontakt med enhedsfeltet ved at bringe vores egen bevidsthed i resonans med den store bevidsthed. Han taler om en egen bevidsthed i forbindelse med den store bevidsthed. Og det gøres i dyb meditation eller bøn, primært betinget på ren kærlighed. Så det er med at få kærlighedsfølelsen ind først, og så gå ind i meditationen bagefter. Og han siger videre, det er der får vi adgang til vidunderlig hjælp og information og stærk opløftning af sind. Og det passer, skal jeg lige løfte sløret for rigtig godt med det, Martinus han siger også. Han er også Martinus mand. Ja, ja, det er han faktisk. Men hvorom alt er, der står en mand her og siger, meditation er en sikker og gavnlig praksis. Og der er en anden en, der siger, meditation giver dig sund balance mellem sind, krop og ånd i en travl og stresset hverdag. Og så står jeg hernede, eller nogle andre også, og tænker, gælder det så for alle? Og så fandt jeg en undersøgelse fra 2020, og jeg har referencerne senere, hvis nogen ønsker det, som peger på, at meditation kan faktisk også give angst, øget angst, depression eller stress. Det kan give søvnproblemer, hovedpine og svimmelhed og social tilbagetrækning. Mm-hmm.
det kan give ret traumatisering. Altså undertrykte følelser og traumer bringes op til overfladen. Og hjernen slapper af. Det vil sige, at nogen med PTSD-angst, det forværres. Så kan det give afhængighed. Der har jeg været afhængighed. Jeg skal ind og meditere. Det var nærmest en flugt fra hverdagen. Frigivelse af dopamin og endorfiner til hjernen, og dermed en ruslignende tilstand af lykke og rus. En flugt fra virkeligheden. Så er der noget her, det kan I faktisk ikke rigtig se, men der står 8%. Det er kun ifølge undersøgelsen 8%, der fik en af de her negative bivirkninger ved meditation. 8%, det er faktisk også det samme, som hvis man får psykoterapi. Og jeg sammenligner det lidt med, at den her boks, sådan en gavekasse, der er dernede, vi putter de der ting ned, vi ikke vil mærke og føle, vi putter det ned i kassen, og lige pludselig, så slapper vi af i sindet, og så kommer der noget ud af den kasse der, som vi ikke kan styre mere, og vi har pakket ned, og vi kan ikke få det ned igen. Det er jo kommet ud. Der er jo sådan et hul i gavekassen. Det kan ikke komme ud igen, eller det er jo pakket ned. Så det er jo egentlig rigtig grimt for dem, der bliver udsat for det. Så når jeg taler om det negative, der er 8%, det er jo ikke mange. Men der er nogen. Og så har jeg været ved, jeg læser op, fordi det er ikke nemt at se her. Den første kolonne, der har jeg været ved at se på, hvad er det med meditation? Og det kommer fra latin, meditari, det betyder at overveje noget. Og meditatio, eftertanke. Så det er noget med overveje og eftertanke. Dansk Sprog- og Litteraturselskab siger, det er at tænke over noget dybt. Og det er at slappe af for at opnå åndelig udvikling. Så der er to elementer begge steder. Og Martinus, han siger ikke ret, altså når man så slår op med meditation, der er ikke ret mange hits med Martinus. Men han i småbogen Meditation står der noget. Og så Livets Bog, bind 6. Og det han siger, jeg har sådan kortet ned, det er at gruble. Og det gøres ved at gå i ene rum og forme sine egne tanker meget smukke og kærlige og humane tanker. Så det er faktisk det, jeg har fundet, at Martinus siger. Men han sad jo i sin kurvestol her og mediterede, fordi han havde læst i en bog, at det var godt. Og han blændede sine øjne, men han havde jo sikret sig først, har det noget med Gud at gøre? Ja, det har noget med Gud at gøre. Fint, så vil han godt gøre det. Da han sad der i sin kurvestol, som knirkede godt nok lidt, og han fik det egentlig også skidt, så hvis han havde lyttet til sin værtinde, som sagde, herr Thomsen, det skal de ikke gøre igen, fordi han fik sådan en hovedpine, og der blev jo downloadet en masse der i løbet af no time. Jeg var bare glad for, at han gjorde det igen, så han fik endnu mere styr på det, der kom ned. Men hvis han havde fulgt den første gang, hvor han egentlig fik det dårligt, så... Men det er meget spændende, at, og jeg ved faktisk ikke, om han mediterede mere. Jeg tror, han mediterede på sin egen måde, som jeg kommer frem til senere. Men det der med, at han siger mere grublen om grublen, og så tænkte jeg, hvad mener han med grublen? Og han skriver, mennesker, der i daglige liv handler uden at tænke handlemåden igennem, så de kan være logiske, vil naturligvis sakke bagud, vil ikke kunne følge med i livet, og kommer derfor nemt ud for vanskelige problemer, eller i værste fald katastrofer. Altså dermed siger han jo, at det er godt at tænke over, hvad har du gjort godt, hvad har du gjort skidt, hvordan kan jeg være mere næste kærlighed næste gang, hvordan kan jeg udvikle mig selv. Så det med at gruble over sit eget liv, det er okay. Han taler også om materiel meditation. Og materiel meditation her, det er et barn, der sidder inde og er sådan lidt, ikke også,
fordi der bliver udviklet slotte. Vi vil gerne have et pænt sted at bo. Vi vil gerne have en fed sportsbil at køre i. Der bliver faktisk også udviklet en masse medicin, fordi det er der brug for, siger nogen. Og så er der jo en forsker her, som udvikler noget, som også kan være godt for os. En rummand, våben, computer og telefoner, det bruger vi jo i stor stil. Så der er både noget, som vi individuelt vil vurdere som lidt negativt, der bliver udviklet og grublet over. Og så er det også noget godt, noget som hjælper os i hverdagen. Men Martinus siger, at vi har udviklet krig i stedet for ånd. Vi har jo udviklet en masse våben. Der er nogen, der sidder og grubler over, hvordan kan vi få mere magt? Hvordan kan vi få flere penge? Så vi har udviklet krig i stedet for ånd. Og hvor er ånden bag alt levende, og de åndelige ståsted er forsvundet? Og han påstår, at det, vi mangler ånd nu, vi savner ånd, og det er derfor, at vi søger på den her måde, som vi gør. Her i, vi er jo meget inspireret af de østerlandske meditationsformer, og det siger Martinus også en del om. Gennem de østerlandske religioner lærer man, at meditationen er vejen til fuldkommenhed. Meditation og ensomhed er ikke de idealer, som fører menneskeheden frem til fuldkommenhed, fred og lykke. Og det er fra en artikel, Døende kulturfaktorer, som Martinus også har været inde over. Så vi søger meget inspiration fra østen af. Og så er hovedsymbolet her og alle vegne. Og det er jo her, vi er nu her. Nogle er mere i dyreriget end andre. Vi er sådan lige på overgangen her, og vi er på vej ind i det rigtige menneskerige. Altså, vi udvikler os, vi udvikler den humane evne, og det er det, vi skal have udviklet, inden vi kommer ind i det rigtige menneskerige. Der udvikler vi vores humane evne. Og det gør vi på hver vores måde. Og Martinus har det her eksempel med en 3. klasses elev, der ikke kan gå op til 7. klasses eksamen. Det kan man godt, men det går måske ikke så godt. Så vi er på det niveau, vi er. Vi kan godt springe i det, ikke også individuelt. Vi skal ikke følge hinanden. Men vi kan heller ikke hoppe over, hvor gæret det er lavest. Og ved at udvikle vores humane evne, det gør vi her igennem karmaburene. De her, det er det tidligere liv, vi har haft. Og så står jeg meget inde foran, så jeg tager lige pegepind. Tidligere liv, nuværende liv, og så de fremtidige liv. Og det her, det er karmabue, det er en god karmabue, den er hvid. Og det er en med tyngde energi, den er orange. Og dem kan vi sætte karmabue til næste liv, til det her liv, til næste liv og næste liv. Og den her ildflamme, der er hernede, den gule, det er den humane evne. Den er ikke ret stor her, tidligere liv. Den er lidt større i vores liv nu her, må vi håbe. Og så bliver den større og større og større. Så de her karmabuer, den har ligesom slået rod, ligesom et træ, ned. Men det gør den ikke her. Den slår ikke rod. Så hvis nogen kommer og siger, det var da godt nok noget mærkeligt noget, du sagde der, ikke også? Altså, så gælder det jo om for mig ikke at sende negativ karma, altså ikke at få den karma ind i mig. Så det er min humane evne, altså ikke kaster noget skidt tilbage til vedkommende og siger, om det, ikke også, du er også lidt mærkelig, eller sådan noget. Så ja, den her humane evne skal jeg opbygge hver især. Det skal vi hver især gøre. Og det kan jeg jo ikke springe over, hvor gæret er lavest. Jeg er jo nødt til at udvikle min egen
Jeg kan jo ikke bare... Hvad ville der egentlig ske, hvis jeg kom herhen og ikke var udviklet nok til det? Det tror jeg faktisk ikke, det var særlig sjovt. Jeg er nødt til at tage rejsen. Når vi går pilgrimsvandring, så er der også mange, der siger... Når man går ned i Santiago på Caminoen der, så siger de jo ikke, hvor du er på vej hen, fordi vi er alle sammen på vej til Santiago. Men ellers så siger man mange gange, hvor du er på vej hen. Men det er jo lige så meget turen, der er spændende. Gik du der på de der rullende sten? Nej, du skal tage. Den går nedad, den er meget let. Eller jeg har så lidt med knæene eller sådan noget. Så skal man tage den let tur, eller har jeg lyst til den svære tur? Så turen er forskellig, dagene er forskellige, vandringerne er forskellige. Og det er livet jo også for os hver især. Ja. Så har jeg noget til. Men de negative konsekvenser omkring selve meditation, det er han faktisk meget inde over. Denne grad af humanitet opnås absolut ikke ved meditation alene, men ved til praktisk væremåde. Det var de her karmabuer. Jeg kan ikke meditere mig til at komme og få en bedre human evne. Jeg er nødt til at opleve det. Jeg er nødt til at opleve igennem lidelse. Det er derved, at det bliver udviklet. I modsat fald bliver meditationen vejen til kunstige nedslag af kosmiske kræfter i bevidstheden eller hjernen, og bliver derved i større eller mindre grad et nervesammenbrud med hospital og sindssygehus. Ja, sindssygehus. Og det er Livets bog, bind 6, stykke 2000, han siger det. Han siger endvidere, at denne kunstige vej via meditation, hvor du har slappet af og får nedslag af kunstige kræfter, bliver uberettiget indtrængen til det allerhelligste. Og denne uberettiget indtrængen er som før nævnt åndelig eller kosmisk farlig. Den kan ødelægge væsens nuværende liv og give gene i de næste. Den kunstige vej til højere tilværelsesplaner eller en højere form for oplevelse af livet, koncentrerer sig i særlig grad under det, vi kalder begrebet meditation. Man trænger sig således dagligt ind i denne tankeindstilling, og dermed kan man virkelig under en sådan længere træning i from tænkning komme til at opleve et pludseligt nedslag af meget høje kosmiske kræfter i den fysiske bevidsthed, uden at denne er blevet modnet hertil igennem praktisk væremåde. Dette nedslag består af de kræfter, der på normal og ufarlig måde automatisk giver nedslag i hjernens individets hjerne og fysiske dagsbevidsthed, når det ved normal udvikling har nået den fuldkomne grad af uselviskhed eller næstekærlighed, så er det ikke farligt. Når vi har udviklingen med, så er det ikke farligt. Og det skal ske igennem væremåden, praktisk væremåden. Og kosmisk glimt, det er så, fordi jeg tænkte, hvad er kosmisk glimt egentlig? Og det er en glimt af kosmisk viden, en oplevelse fra de højeste og evige fakta, overordnede stærke inspirationskilder. Og der er jo er til nogen, som får kosmisk glimt, også nu her, prædikanter, som egentlig har set fået en smule download af en eller anden slags. Vi talte om human design, og som egentlig har fået indsigt i noget guddommeligt, men det er på det her plan. Det er ikke det hele store, som vi engang får, og som Martinus havde. Det er et begrænset indblik. Altså konkret viden på et eller andet område, eller guddommeligt som prædikanter, og som kan få en hel flok med sig. kosmisk glimt ved meditation.
for mennesker, der endnu er agerige eller berømmelseshungerne og gerne vil noget stort. Jeg har et stærkt begær efter at ønske kosmisk evne, kan et kosmisk glimtnedslag være meget farligt. Dette væsens selviske tanker vil straks kortslutte en kosmisk det kosmiske energinedslag, så der kortslutter simpelthen noget, og væsenet kommer ud i en abnorm tilstand, der i værste tilfælde bevirker, at det tror, det er Kristus, og har fået en meget stor mission at udføre. Og det er så meditation, den lille bog, småbogen Meditation. Så kosmisk glimt, altså vi skal gå igennem livet. Gennem livet er vi i gang med at udvikle den humane evne og intelligens, som fører til kosmisk udvikling. Ja, det er en, der går på trapper. Man går sådan lidt opad, kan det beskrives. Men det, vi går jo bare vores liv. Så vi helt naturligt igennem vores levemåde, så udvikler vi human evne og intelligens. Og vi skal ikke ønske, at vi er noget andet end det, vi er. Og vi skal ikke forcere udviklingen. Og så tænkte jeg så, hvad skal jeg så gøre? Altså, nu har jeg så studeret alt det her. Så jeg blev ledt frem til symbol 2, verdensgenløsningsprincippet. Hvor det er sådan, at vi rejser fra dyreriget og til det rigtige menneskerige, det orange til det gule. Og her er forskellige religioner. Det er symboliseret ved kristendom og islam og buddhisme, beskriver han. Men det kan være alle. Der kunne være rigtig mange stråler ned her. Men for at simplificere det, lavet Martinus kun tre. De nederste af strålerne er orange. Der er tyngde energi i. Det er jo der, hvor vi offrede mennesker eller andre ting. Det er der, hvor vi offer og er rigtig bange for Gud. Og så kom de religioner, vi har nu, som er lidt mere humane, som leder os, har ledt os på en vej fra det offring og så til det, vi er nu. Eller er vi egentlig oppe i det hvide her, hvor vi læser åndsvidenskaben? Og så strålerne der, de er forsynens vejledning. Så det er simpelthen vores vejledning for forsynet gennem verdensreligionerne. Så vi er jo nødt til lige at gå den der trappe op. Yes. Og så har jeg det her billede med af to søskende. Og jeg hører tit nogen, der siger, ej, men hun er så udviklet. Ej, men det er... ja, så har vi gået så langt, og vi ved så meget, og hun er meget bedre end mig, og jeg er meget bedre end hende. Det er to søskende, der sammenligner sig. Og den ene står og sammenligner her med øjenhøjde, og den anden sammenligner højden herop. Så hvordan er det, vi sammenligner os selv og hinanden? Men det skal vi ikke. Vi skal udøve næste kærligheden. Og udviklingen kommer til dem. Kommer til dem, der mindst venter det. Dem, der er ydmyge, som Martinus også skriver. Så jeg har fortalt lidt om grubleri. Men Martinus, han siger jo også, at meditation er noget, man gør i ene rum, hvor man former sine tanker meget smukke og kærlige og humane. Og der siger Martinus helt konkret, puha, det var dejligt. En bøn over fader, hvor er den højeste meditation, der findes. Og det er i småbogen meditation. Og han siger med en bøn over fader, hvor en bøn over... Altså det der med at sige, man kan bede over et ord, ligesom man gør i kristen meditation. I kristen meditation, der kan man sige, at jeg vil gerne bede på Jomfru Maria, eller kærlighed, eller tilgivelse. Så når der kommer forstyrrelser ind i tankerne, der kommer nogle tanker, så tager man hele tiden det ord frem. Martinus, han siger, at du kan vælge, han siger i kristen meditation, han siger, at du kan vælge at meditere over fader vor. Prøv at gå hjem og eksperimentere. Jeg vil inspirere jer til at gå hjem og eksperimentere med. Sidde stille.
og så sige, måske lukke øjnene, og så sige, Fader vor. Fader vor. Fader vor. Og så se, hvad der kommer til jer, om der kommer noget. For mig var det en stor taknemmelighedsfølelse. Og ja, bare det der. Og så kan man jo eksperimentere med, hvor langt man vil sige. Men en sætning ad gangen, siger råder han os til, anbefaler han. Han siger jo faktisk også, at en meditation over fader, hvor udgør den allerhøjeste meditation, der findes. I den, den styrker og underbygger vejen til lyset, uden på nogen som helst måde at være en fælde eller fare for dens udøver. Hvis den ikke var et bedre meditationsobjekt end mange andre mere eller mindre primitive og farlige, der findes, var det jo aldeles unødvendigt for Kristus at komme med denne bøn. Denne bøn er en strålende livsindstilling, en livsindstilling til guddommen og alt andet levende, hvilket vil sige vores næste. Så, meditation med to M'er foran. Grublen har jeg fortalt om, materiel meditation, hvor vi har glemt ånden. Meditation er smukke, kærlige, humane tanker, siger Martinus. Og så er der faktisk fare ved for hurtig udvikling. Og fordi at med fare ved kosmisk glemt, uden at være klar til det. Men det er også farligt at leve i mit ensomhed. Og det kom også, det har jeg glemt at sige. Nonner og munke, eremitter, som bor i ensomhed, som trækker sig tilbage. Jamen, de er gode, uden tvivl gode mennesker, siger Martinus. Men hvad vil der ske, hvis de kommer ud af isolationen? Og nogen siger, nå, men det var også altså, og dengang med din barndom, eller sådan kritiserer dem. Er de så, har de så udviklet den humane evne? Eller kommer der en gnist af noget negativt inden i dem? Men vi kan ikke isolere os. Vi skal ud imellem mennesker. Vi skal være sammen i et telt og høre foredrag med alt det lidelse og dejlige ting, der opstår. Vi skal ud blandt vores fjender også, fordi det er der, vi udvikler os allermest. Så det der med, det er godt at trække os tilbage og være i ensomhed med Gud, meditere, bede, bare tale med Gud, men det er også rigtig vigtigt, at vi kommer ud blandt folk. Så hvad kan du tage med dig? Altså, det var nok en lidt forkert. Hvad håber jeg lidt, du vil tage med herfra? Det er det her med ikke at isolere dig og leve blandt andre, fordi det er her, du udvikler dig. Og så have alene tid med Gud. Og det er så nogen, vi behøver sikkert at gøre alt muligt med at bede med på et bedetæppe eller et eller andet. Vi behøver sikkert at have nogen ting. Vi skal bare snakke. Og så er grublerier, det er okay. Og husk din bøn hver dag, altid og alle steder. Og så forstærk meditationen med fader vor. Eller forstærk bønnen med fader vor meditationen. Og så kan jeg rigtig godt lide at keep it simple. Så det her, det er et billede af en fantastisk natur. For Martinus taler jo også rigtig meget om naturen. Lær af naturen, vær i naturen. Hvor vigtigt det er. Og egentlig også det her med, og, som han siger et sted, at du skal gøre det hvor som helst. Altså også når du går en tur i naturen. Eller er sammen med andre. Så det var bare det, at jeg ville gerne inspirere til at keep it simple. Så er der et spørgsmål. Katharina, han bruger jo også tit ordet, men vi kan lige dvæle lidt ved. Altså gruble, men dvæle. Han bruger ordet dvæle ret tit. Mm. Og det er, man tænker stille efter, ikke? Jo, det er egentlig. Det gør noget andet ved mig i hvert fald, når det er dvæle. Ja. Jeg synes, det er rart. Ja. Ja. Synes jeg. Jeg synes, det var meget befriende, at du går i alle de her teknikker igennem, for mange af os har jo været inde i den New Age-verden og den alternative verden. Vi kender jo altid det her, ikke? Og der er mange faldgrupper. Jeg har jo selv været i den i over 25 år.
Og der, man kan komme rigtig galt af sted. Der er jo mange, der for eksempel ikke anbefaler tilgivelse, for eksempel. Mm. Eller sådan noget lignende. En af mine store lærere, der sagde, ja, der havde jeg læst Martinus 10 år, før jeg begyndte at blive healingsmassør, så siger jeg til lederen,